flere århundreder lå København beskyttet bag volde. Fra middelalderens slutning og helt op i 1900-årene blev denne fæstning til stadighed udbygget for at holde landets fjender ude af kongens by. Under svenskekrigene blev København belejret, og en kold vinternat i 1659 forsøgte svenskerne at storme byen. Men forgæves. Voldene beviste deres berettigelse. Men så i 1807 gik det galt. En engelsk flåde gik ind i Øresund, og København blev belejret. Så startede englænderne et kraftigt bombardement af byen. I de næste 3 dage regnede bomber og brandraketter ned over København. Og da det hele var overstået, og byen overgivet, var store dele af København sønderskudt og brændt. Man blev nu klar over, at byens volde ikke længere udgjorde nogen effektiv beskyttelse mod tidens både langtrækkende og effektive våben. Efter det kraftige bombardement diskuterede man, hvordan Københavns fremtidige forsvar skulle organiseres. I 1850'erne blev vagten på volden inddraget. Man besluttede at nedlægge det gamle voldanlæg. Størstedelen af voldene blev derefter fjernet, og byen fik sine parker. Men der var endnu ikke taget nogen beslutning om en ny fæstning. Når man ønskede at fjerne det gamle voldanlæg, var det et politisk krav om at kunne udvide København uden for voldenes snævre grænser. I 1860'erne havde artilleriet så stor rækkevidde og træfsikkerhed, så et bombardement af det københavnske voldanlæg ville betyde total ødelæggelse i løbet af ganske kort tid. Et kommende forsvar måtte derfor først og fremmest baseres på et anlæg, der kunne holde fjendens artilleri på afstand. I 1885 beslutter man at bygge en ny befæstning, landbefæstning og en del af søbefæstningen. Det gør man på baggrund af, at man i statskassen har opsparet en masse penge, som er kommet ved, at Venstre igennem flere år har blokeret for forsvarsforlig, således at man ikke har kunnet bruge de penge, der egentlig var sat af til forsvar, og som Højre ville bruge til befæstning, og Venstre ville bruge til andre forsvarsformål. Man begynder med at projektere fæstningen, og i 1886 starter man på det egentlige byggeri. Der lå mange og vidt forskellige overvejelser bag udformningen af det påbegyndte fæstningsanlæg. Dels skulle fæstningen kunne holde ud ved en tysk belejring, så Rusland eller England kunne komme Danmark til undsætning. Dels skulle befæstningen sikre mod, at enten Rusland eller England skulle krænke dansk territorium for at blive herre over indsejlingen til Østersøen. En stærk landbefæstning var rettet mod Tyskland, mens en stærk søbefæstning var vendt mod de 2 andre stormagter. Disse forhold var derfor medvirkende til den politiske udformning af fæstningen, der officielt var rettet mod Tysklands fjender, men i virkeligheden var rettet mod Tyskland. Dette indgik i den politiske strid, der kom til at præge dansk politik mange år fremover. Igennem 1800-årene voksede forståelsen for demokratiet frem. Venstre kom til at stå i kraftig modsætning til kongen og de konservative. Denne kamp om folketingsparlamentarismen stod på fra 1866-grundloven og igennem mere end 30 år. De politiske fronter blev trukket meget kraftigt op. Uenigheden om fæstningsbyggeriet, såvel de økonomiske som de taktiske sider, blev i høj grad bestemmende for anlæggets udformning. Befæstningen bliver opbygget på den måde, at man har en oversvømmelse, hvad der egentlig svarer til en gammeldags voldgrav, rundt om den nordlige del af København, fra Husum op til Gentofte og fra Gentofte ud til Klampenborg. På ydersiden af den
anbragte man en række forter fra Gladsaxe op over Lyngby og til Gentofte og igen til Klampenborg. Og mellem forterne og oversvømmelsen lagde man en række batterier, som skulle beskyde mellemrummene mellem forterne og give forterne rygdækning. Anlægget kom så til fra Klampenborg og hænge sammen med Søbefæstningen, der blev bygget med Middelgrundsfortet og Charlottenlund Fort ud i Øresund. Og i den anden ende fra Utterslev Mose starter Vestvolden og kører ned til Køge Bugt, således at man får lagt en fæstningsring hele vejen rundt om byen. Oversvømmelsesområderne fik vand fra Furesø, Bagsværd og Lyngby Sø, det vil sige fra Mølleåen, men også fra Kasåen og Harrestrup Å. Stemmeværket ved Frederiksdal var nøglen til hele oversvømmelsesplanen. Der skulle opføres et krigsstemmeværk, og møllebygningen og mølleværket i Frederiksdal blev fjernet. I en presset situation skulle vandet have frit løb, og løbet skulle ikke kunne blokeres af en sønderskudt møllebygning. Mølleåen blev rettet ud og uddybet mellem Furesøen og Lyngby Sø. Så kunne vandet hurtigt ledes fra Furesøen, og søens vandspejl blev så sænket cirka en halv meter. Et stemmeværk i Lyngby kunne lukke for Mølleåens videre løb, og fra Lyngby Sø blev der gravet en kanal, der i første omgang blev afsluttet med et stemmeværk ved Lyngby Hovedgade. Kanalen blev derefter ført videre gennem Lyngby i retning mod Ermelunden. Her måtte man grave gennem Ermelundsbakken. Under Ermelundsvej blev der indrettet et stemmeværk, og her sluttede fæstningskanalen i fredstid. Vandspejlet i Lyngby Sø ligger 18,5 meter over havet. For at kunne oversvømme Tunnendalen mellem Ermelunden og stranden ved Klampenborg, var det derfor nødvendigt at bygge en række dæmninger, for med en række bassiner at kunne aftrappe det kraftige fald. Cirka 500 meter øst for Ermelunds stemmeværket findes den første dæmning. Den næste dæmning ligger under Klampenborgvej ved Røde Port, hvor vejen skærer dalen. Her var i forvejen en vejdæmning, der var bygget om og forsynet med en betonforstærkning, som skulle hindre, at dæmningen blev skyllet væk. Den næste dæmning i galopbanens vestende blev fjernet, da man anlagde væddeløbsbanen. Men dæmningen i banens østende ind mod Dyrehavsbakkens store parkeringsplads findes stadig. Den sidste af de store dæmninger lå under jernbanedæmningen ved Klampenborg station. Med disse dæmninger kunne hele Tunnendalen deles op i 7 bassiner. Der ville være vanskeligt at komme over for en fjende, der samtidig skulle rykke frem under kraftig beskydning. Tæt ved Ermelunds stemmeværket findes endnu en dæmning. Den adskiller den nordre oversvømmelse fra Hundesø Mose, som er begyndelsen til den søndre oversvømmelse. Det sydlige område ville mod nord komme til at bestå af Søndersø, der var adskilt fra Hundesø Mose ved stemmeværket ved Jægersborg Leg. Fra Søndersø løb vandet gennem Søndersø-kanalen.
den sydlige del af Ermelundsvej, til Gentofte Sø og derfra videre til Utterslev Mose. Fra Utterslev Mose kunne vandet ledes ind i Husumvoldens grav og videre ud i Kasmosen og Harstrup Ådalen, der også kunne fyldes ved en selvstændig opstemning. Oversvømmelsen kunne startes på flere måder, alt efter hvor meget tid der var til rådighed, inden den skulle stå klar til at afvise et angreb. I en presset situation kunne man foretage en hurtig fyldning, i det man på lidt over et døgn kunne fylde det nordre oversvømmelsesområde. Herefter kunne man fylde det søndre oversvømmelsesområde, også på lidt over et døgn. Kasmosen kunne herefter fyldes på 5 døgn. Hvis der var fare for, at Frederiksdal skulle falde i fjendens hænder, inden oversvømmelsen kunne startes på normal måde, kunne man i god tid opsamle vand og bagsprænge stemmeværket i Frederiksdal, hvis anlægget var i fare for at blive indtaget af fjenden. Man begynder med at projektere fæstningen, og i 1886 starter man på det egentlige byggeri. Det starter med, at man bygger oversvømmelsesanlægget, og samtidig med, at det sker, så begynder en forening, privatforening, der hedder Den Frivillige Selvbeskatning, at bygge Garderhøj Fort. Det er jo ikke normalt, at private foreninger bygger forsvarsanlæg. Men det havde været sådan, at i den tid, hvor Venstre havde blokeret for og Lyngby Søer, for så at lede det videre derfra. Man kunne også bortspringe et byggeri af fæstningen, at nogle private mennesker havde startet en indsamling, som resulterede i, at man havde samlet penge sammen, således at man havde råd til at bygge Garderhøj Fort og Lyngby Fort. Udover det havde der også været et andet privat initiativ, og resultatet af det er, eller en del af resultatet af den kanon, der står bag ved mig, nemlig en af de berømte kvindekanoner. Den blev bragt til veje ved, at gode danske kvinder indsamlede penge og købte 8 kanoner, som de skænkede til kongen. Nordfronten blev færdigbygget til at bestå af 6 egentlige forter og en halv snes permanente batterier. Placeringen og opbygningen af disse forter og batterier bygger på et indgående kendskab til det terræn, de skulle forsvare. For at få forterne til at falde godt sammen med landskabet, forsøgte man at give det en lav profil. Yderst fandtes således en flad jordvold, glaciet, der gik jævnt over i det omgivende terræn. Ved en sådan placering af fortet blev de fjendtlige observationer besværligt gjort. Bag glaciet var der en våd eller tørgrav omkring selve fortkernen. Graven kunne beskydes fra flankeringsanlæg. Sædvanligvis et i gravens yderside og 1 eller 2 i fortkernens bagside. Selve fortkernen bestod af en betonkonstruktion, der indeholdt skyts- og observationsanlæg, samt forskellige faciliteter for mandskabet. Fortkernen var dækket af et tykt jordlag, hvori der var anbragt et flere meter tykt lag granit, der skulle få indtrængende granater til at sprænge, inden de nåede betonkonstruktionen. Op gennem dette lag af jord og sten førtes den del af betonkonstruktionen, der rummede kanonerne, der kun lige kunne skyde hen over glaciets bagkant. Gladsaxe Fort er Nordfrontens vestligste, og det skulle også støtte artilleriet på Husumvolden og beskyde terrænet vest for Kasåen mellem Hjortespring og Herlev. Gladsaxe Fort blev opført i tidsrummet 1892 til 1893. Det var meningen, at det skulle i tilfælde af krig dække et område mellem Husum og Lyngby, med støtte fra Tinghøj Batteri, der ligger et stykke syd herfra. Fortet var bemandet med 4 officerer, 14 underofficerer og 100 artillerister. I 1922 blev fortet taget ud af drift. I dag ejes det af Gladsaxe Kommune, som har restaureret fortet for 2 millioner kroner i 1978. Bagsværd Fort er ligeledes fra perioden 1892 til 93. Det havde stort set de samme opgaver som Gladsaxe Fort, men det skulle tillige beskyde den sydlige udkant af Harskoven. Fortet har i en årrække været anvendt som blandt andet lager for Filminstituttet, og er derfor løbende blevet vedligeholdt. Lyngby Fort
havde til opgave at beskyde terrænet syd for Lyngby Sø og passede ved Nybro. Sammen med Garderhøj Fort skulle det ligeledes beherske terrænet mellem Lyngby og Jægersborg. Garderhøj Fort er det ældste fort. Fortet skulle forhindre et angreb gennem Lyngby. Desuden skulle det beskyde fjendtlige stillinger øst for Furesøen og i Dyrehavens sydkant. Fortunfortet skulle dække hele Lundtoftesletten. Fortet kunne ikke umiddelbart skyde mod øst, fordi området var dækket af skov. I forbindelse med klargøring af fæstningen op til 1. verdenskrig blev beplantningen her fjernet i retning af Eremitagesletten. Efter krigen blev Fortunens indelukke igen beplantet. Kanonerne, vi står ved her, har stået på Københavns befæstning. Den, jeg klapper her, er en af kvindekanonerne, som har stået først på Christiansholms batteri og senere i nogle batterier ved Vestvolden. Den lange kanon bag ved mig er en lang 15 cm kanon, der i den udgave har stået i de åbne batterier, dels på Vestvolden og dels på batterierne op på Nordfronten. Løb tilsvarende har ligget i dobbelttårnene på Lyngby Fort. Kanonen bagved igen er en 12 cm kanon, som også har været brugt både på Vestvolden og i batterierne på Nordfronten. Ordrup-Krat Østre og Vestre Batteri blev bygget i 1887-89 med det formål at skyde ud over oversvømmelsen mod nabodæmningerne. De to batterier kunne således kun skyde til siderne. Frontskydningen, det vil sige ud over den foranliggende dæmning, skete fra stillinger anbragt i tilknytning til batterierne. Linjens formål var at beskyde passet ved Klampenborg, det vil sige kystbanen og Strandvejen, samt at beskyde den sydlige del af Dyrehaven. Den politiske strid og de forlig, den medførte, satte en stopper for færdiggørelsen af landbefæstningen. Herved opstod hullet i Nordfronten, hvilket praktisk taget var lig med Dyrehaven. For at lukke hullet effektivt, måtte man blandt andet placere et fort på højdedraget ved Eremitageslottet. En placering, der ville være ideel. Heldigvis blev det aldrig til noget. Søbefæstningen derimod led ikke under de samme restriktioner. Torbæk Fort kunne derfor anlægges i årene op til 1. verdenskrig. Officielt som en del af søforsvaret, men reelt som det sidste fort i rækken af forter på Nordfronten. Hullet i Nordfronten var ikke lukket effektivt med Torbæk Fort. Torbæk Fort blev opført i perioden 1913 til 1916 og blev nedlagt i 1937. Fortets placering, den var ikke særlig hensigtsmæssigt, i det både skulle fungere som søfort og som landfort. Og som søfort, der var armeringen for dårlig, og som landfort var det for fåtalligt. Og så spørger vi os selv om, hvor er fortet blevet af? Ja, vi står faktisk ovenpå det. Det er lige her nedenunder. Fra vest mod øst til højen, dækket af jord og græs. Placeringen var imidlertid uheldig, både for et søfort og for et landfort. Da det var bygget i lavningen bag Eremitageslottet, kunne en angriber let observere og beskyde det. Fortet havde langt fra de samme muligheder. Udsynet fra fortet mod Eremitagesletten var dækket af skrænten, og udsynet til søsyden var dækket af bebyggelsen i Torbæk. Med klargøringen af fæstningen op til 1. verdenskrig
blev der derfor anlagt en række stillinger her, blandt andet for at bøde på denne mangel. I 1894, inden fæstningen var færdigbygget, var det ved et forsvarsforlig besluttet at indstille byggeriet. I 1909 blev det vedtaget, at landbefæstningen skulle nedlægges senest i 1922. Første verdenskrig udvirkede, at Danmark mobiliserede ca. 60.000 mand, bemandede Københavns befæstning og satte den i forsvarsklar stand. Der blev lagt pigtråd ud, gravet skyttegrave osv. Men i efteråret 1918 blev størstedelen af mandskabet hjemsendt. Krigen var gået uden om Danmark. I en tid derefter har man stadigvæk forter og batterier i rimelig beredskab, men allerede i 1920 beslutter man at nedlægge hele landbefæstningen. Arealerne bliver solgt og overgår til andet formål, og kun ganske enkelte af delene bliver i forsvarets eje. Garderhøj Fort, der som jeg nævnte tidligere, var privatejet fort, stillet til rådighed for staten som fort, bliver afleveret tilbage til foreningen, og kort tid efter lejer forsvaret så Garderhøj Fort som ammunitionsdepot, således at det i realiteten bliver som en del af forsvaret og har været det lige indtil 1990'erne. Alle de andre anlæg bliver solgt, en del bliver ryddet, men de fleste er faktisk tilbage og kan ses i landskabet. Og det er ret forbløffende, at man har en storbybefæstning, der stadigvæk er så intakt som Københavns befæstning. Den er svær at finde. Parcelhuse og infrastruktur har flyttet sig ud fra byen og dækker området, men indimellem parcelhuse og infrastrukturanlæg, der ligger forterne og batterierne endnu. De fleste af de større anlæg på Nordfronten kan stadig ses, selvom omgivelserne ikke mere er, som de var. Men når bygningsværker som disse ikke benyttes, og slet ikke vedligeholdes, ja, så forfalder de. Fugt og frostskader forårsager, at disse monumenter langsomt går til grunde, ofte hjulpet stærkt på vej af hærværk. En del af de større anlæg er der kun nødtørftigt taget hånd om. Istandsættelse er ikke nok. Der skal også midler til vedligeholdelse. Eller man må finde aktiviteter, som er egnet til disse anlæg, uden ombygninger og lignende, der vil ødelægge de historiske værdier. På trods af, eller måske netop fordi, anlægget blev virket ind i en politisk storm, der delte nationen i to og satte dybe og langvarige spor, må der værnes om dette. Danmarks største fortidsminde, der engang vil komme til at stå som et betydningsfuldt minde om den periode, hvor grunden til det politiske system, vi har i dag, blev lagt.